Præsentation af apps til iPads i undervisningen. Pages er et tekstbehandlingsprogram, og det er let at lave flotte dokumenter, plakater med mere. iWriter er et gratis skriveprogram, det er let at anvende, da det har et simpelt layout, kan synkronisere med Dropbox. Introwords er en rigtig god app for de elever, der kan have god gavn af oplæsning af tekster eller skrivehjælp i form af relevante ordforslag i dansk og engelsk. AppWriter er ligeledes en app til læse-skrivestøtte. Det smarte ved AppWriter er, at appen har et indbygget OCR-program, der kan scanne en tekst. Rigtig god til matematik- og fysiktekster. Hey Tell, med denne app kan du i stedet for en almindelig sms sende en tale-sms. God til elever, der er svært ved at skrive. Dragon Dictation, her kan eleven ligeledes tale til telefonen. Den skriver en tekst, som kan sendes som en sms. Viden og samarbejde. Popplet er et oplagt samarbejdsplatform, engelsk med opbygning og udtryk. Her kan indsættes billede, lyd, tekst og video. MindMeister giver mulighed for at oprette mindmaps, som er lette at dele med andre samt samarbejde omkring. Med regneregler-appen er de matematiske formler og mellemudregninger altid ved hånden. Educations er velegnet til at lave små videoer, hvor enten læreren eller eleverne forklarer opgaver. Rigtig god til matematik og fysik, men også til andre fag. Book Creator. Her kan eleverne lave deres egen e-bog. Eleverne kan indsætte billeder og lyd, hvilket gør appen rigtig god til sprogfagene. SkoleTubes fås nu også som app. Med dit Unilogin giver det dig nem og hurtig adgang til en række udvalgte Web 2.0-teknologier. Til denne præsentation har jeg brugt iMovie, et sjovt, nemt og ligetil redigeringsprogram, og det er gratis.